Værsgo. Jeg kan se kysten nu. Denne kirkegård, der har dræbt så mange af vores bedste hoveder. Så mange uskyldige slaver. Det er godt, at det nu handler om kaffeavn i stedet for menneskeavn. Nu skal Guldkysten ikke længere være en skamplet, men rejse sig fra brændingen som den smukkeste have. Men jeg synes godt, du kan være en lille smule skeptisk i forhold til det her med bibelskoler. Men at brødføde og kristne hele Afrika, er det ikke et håbløst kapitel? Vi har kæmpet utrolig hårdt for den her film, og det har været en vanvittig oplevelse. Et af de vildeste, jeg nogensinde har haft. Hvis du tror, du har set en vild film, så skal du glæde dig til den her. Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.